I januar 2011 gik turen til Tyrkiet for at jage Betuar Ibiks. Jeg havde gjort følge af Erik fra Kalundborg, som tidligere havde været med mig blandt andet til Sibirien og Azerbaijan, udover at have været adskillige gange i Sydafrika med Jensen Safari. Erik og jeg mødtes i Istanbul, hvorefter vi fløj et par timer østpå til en mindre by, Tunceli, med en mellemlanding i Ankara. Så er vi lige ankommet til byen, vi skal jage i de næste 6-7 dage, Tulsi. Og her er vi havnet på sådan en rigtig hyggelig tyrkisk bæverdænk. Hvad er det, du får serveret her? Ja, jeg har spurgt dig. Jeg ved det ikke, hvad jeg finder. Men det smager meget godt, at den får det selv af peber. Det skal i hvert fald andre selv, for det gædes der. Jeg har ikke fået det så før. Nej. Det smager meget godt, at den får det selv af peber. Ja. Nu skal vi have noget kebab bagefter. Det håber vi. Så er vi ved at være klar. Klokken den er 6:30. Jeg ved ikke, det er rimelig køligt. Men gutterne, de har i hvert fald grejet i orden. Man kan se, der har været nogle amerikanere på jagt her. De har Kabelas tøj på. Og bjergene, de er lige herude bagved. Nu skal vi lige ud og teste riflerne. Ej, hvis vi skyder ind nu, så får vi fandme en tyrker. Jo, vi skal vente lidt med det. Så er vi skal til at gå på jagt. Tjener man? Det er ikke sådan. Det er tæt på. Så er vi ved at gøre klar. De har fået lov til at bære min rygsæk. De ville også godt have båret min rifle, men nu kan vi lige starte ud. Jeg må indrømme, at inden for byen er, der så bjergen ikke så voldsom ud, men jeg er da bange for, at det bliver vi nødt til at trække i os igen. Så vil de åbenbart over her. Det ser ikke for godt ud. Det ser ikke for godt ud, nej. Så er de vel op her bagefter. Vi har allerede set nogle stykker her om bagved. Det ser ikke kedeligt ud. Så må jeg jo se, om jeg kommer over over tørskuddet. Det er fuldstændig sindssygt det her. Stenene, de er helt fuldstændig iset til. Og jeg har allerede våde fødder. Og det fryser 9 grader. Det er fuldstændig. Se der. Han skøjter rundt. Jeg troede da ikke, vi kunne brække benene her nede i bunden. Nu skal jeg helt til at sige, at vi har fået varme. Vi har vel ikke andet steget 200-300 meter. Startet ud i 1100 meter. Åha. Det er fint. Nu har vi lige set nogen heroppe på bakken. En gruppe med 6 bukke. Og har nu efterladt de 3 af mændene her tilbage. Og guiden, Sikke og jeg, fortsætter nu alene. Det der med pauser, det er ikke det, de gør mest i. Ja, vi kan altså stadigvæk se dem helt heroppe. De er mega langt væk. Det er helt umuligt at filme dem. Men de går og æsser. Men nu har vi fået solen lige i ryggen, den er stået op over bjergene. Så det er ikke nogen dårlige ting. Men man kan godt mærke pulsen. Men utrolig flot vejr. Smukt terræn. Det er sådan nogle, jeg tror det er E, vi går i. De siger, der er gemt sig herude i bjergene. Så det kan godt være, vi skulle have haft Holger med her. Det er han jo ekspert i. Helt hernede i bunden, der kan vi se vejen, vi startede ud ved i morges. Det ser måske ikke ud af så meget. Men det er det. Det havde været en smalt sag at skyde den her, hvis det ikke var fordi vi havde 6 ibis lige oppe bagved os.
smask. Vi gjorde et mindre holdt her, hvor jeg blev bedt om at føre en kugle i kammeret, da vi nu nærmede os stedet, hvor vi sidst havde set flokken, og en skudchance kunne opstå, hvornår det skulle være. Så er vi kommet op, hvor vi sidst så flokken, men da vi kiggede op over bakken, var de væk. Vi fortsatte så videre op, men desværre stødte vi dem 400-500 meter længere fremme. Jeg havde en mindre chance på små 200 meter, men guiderne nølede med at fortælle, hvor stor den var, så den chance løb desværre ud i sandet. Senere mente guiderne, at jeg skulle skyde på bukken, da vi så dem komme løbende på 200 meter på den anden side af kløften, men det takkede jeg nej til. Klokken var jo kun 11, og der var stadig kun den første jagt der ud af de syv. Vi støtte desværre i flokken. Nu er de ude på 700 meter. Som små prikker herovre. Jeg havde en mindre chance på 178 meter. Men de er jo ikke ligesom hurtigt nok til at sige, hvor stor den var. Men altså, vi kan godt se, at det er en alvorlig fætter. Der er fem sammen. Og han var meget af tiden nummer to. Jeg kan godt se, at han er betydeligt større end de andre. Det er mega svært at se, men der er en ulv helt herude. Jeg ved ikke, om den er ude på en kilometer. Helt op i sneen. Guiden Sig og jeg fortsætter videre op, hvor vi regelmæssigt gør nogle stop og bruger kikkerten grundigt. Vi burde nok have haft en spottingskub med, men jeg tror, de har undladt den af vægtmæssige årsager. Værmæssigt har vi vist været super heldige. Der er ingen tvivl om, var vi kommet en uge tidligere, kunne vi have fået problemer med sneen op i højderne. Klokken er nu tæt ved et, og jeg har fundet ud af, at guiderne ikke har noget mad med til os. Trods det, vi er ude at handle i går. Det er godt, at jeg har taget en sneakers med, lært af erfaring fra min tur til Sibirien og Azerbaijan. Vi har også alt for lidt vand med. Jeg har selv en halv liter med i rygsækken, men har regnet med, at vi kunne finde noget herop. Eller guiderne vil have noget ekstra med, men det har de desværre ikke. Det er jo så to af guiderne, vi efterlod tilbage. Mens vores intention er så at gå ind over bjerget, se om vi kan komme ovenfra, hvor de andre de smutter ind over. Og nu er det så to af guiderne på vej op med os, og en af dem han er gået ned mod bilen for at samle os op om på den anden side. Nogle steder der er der knæhøj sne. Helt fantastisk landskab. Og bedre vejr kunne det jo umuligt forestille sig at få. Der står en mega lang lyd. I see the other one. How many do you see? Yeah, down. Folk, der bliver ved med at gøre det her, de burde simpelthen mentalt undersøges. Hold da kæft. Vi er nok lige over 3000 meter nu. Og vi skal ned igen. Og mindre vi får en i dag, så skal vi kunne hjælpe med nok op i morgen igen. Og næste dag, og næste dag. Man kan ikke benægte, at det går en smule opad her. Så det trækker tænder ud. Specielt når vi har fået alt for lidt at spise, og er i kæmpe væskeunderskud. Der er ingen tvivl om, at hvis der bliver en jagt der i morgen, skal der pakkes anderledes. Så er vi lige ved at være nået toppen, men jeg er ikke sikker på, at det er nogen trøst. For dem, som har prøvet at vandre i bjerget, ved, at det er mindst lige så hårdt at gå nedad som opad. Og vi er nu gået i 6 stive timer, uden så at sige nogen pauser. Så vi begynder godt at kan mærke trætheden.
Hold da kæft, nu kan vi snart ikke komme højere. Jeg ved ikke, om det absolut var nødvendigt at gå op på det højeste bjerg. Det var det åbenbart. Klokken er nu også gået hen og blevet... Hvad er den? 2:50. Der er ikke noget at gøre. Der er ikke nogen, der kommer og henter os her. Så vi kan lige så godt fortsætte. Og jeg vil gætte på, at vi i hvert fald har 4 timer ned. Kort tid efter stod vi på denne gruppe ibex med en jagtbar buk. Men guiden går ikke meget tegn til, at jeg skal nedlægge den, da han siger, at den maks er 105 cm. De er vel ude på 200 meter, så det skulle nok lade sig gøre. Men vi sidder og studerer dem en kvarters tid, og håber, at den måske en større buk vil dukke frem. Men vi fortsætter og forlader flokken, og har ikke gået ret længe, inden vi støder på en anden flok, hvor der sikkert er et par store jagtbare bukke. Og Sigge siger, big one, nu skal det pludselig gå stærkt. Det er det. Kommer. Okay. Okay. Her ligger han så. Han kunne ikke ligge et mere flot sted. Hvilken baggrund? Det har godt nok været en hård dag. Helt fuldstændig fantastisk. Prøv lige at se noget landskab her. Og well, det her, det er første dagen. Det lykkes nu. Det var en sidste chance, vi fik nu. Jeg skød den, og så forsvandt den bag nogle træer. Og vi var klar, meget klar over, om vi fik den eller ikke fik den. Jeg så gennemslaget støvet, der støvede op. Men da vi så kom ned til den, så lagde den, der var gået under 30 meter. Rigtig flot buk. Der var en 4-5 bukke, og så var der vel en 7-8 hunddyr. Men det kunne simpelthen ikke være bedre. Jeg ved ikke, om jeg fik den største, men han sagde i hvert fald big one. Første dag, så er det ganske vide, at vi skal lave de sidste 6 dage. Der må jeg over og hjælpe Erik, hvis han ikke har fået en. Really good smart rig. Heavy. Colors. Skin. Everything's good. 9 years old. Hvad jeg ikke vidste var, at Erik allerede havde fået sin ibex. Han skød allerede kl. 11 om formiddagen. Og havde haft en rigtig fin jagt, hvor de var kommet helt ind på 120 meter, inden der var afgivet skud. I skal være glade for, at I ikke får lugten med på DVD'en her. Sådan et tilmeldjamp i dag. Jo, hold ned. Jeg tror, han kommer til at hænge ud i garagen her. Hvad er chanter? Harka butten olmaz saldırız. Nereye koyacağız? Chanter. O adamın çantası var. Nu har vi lidt travl. Klokken den er 4, og vi skal have ham skinnet. Og vi har bare langt ned endnu. Så han tager lige hovedskinnet her, og så går det altså bare nedad. Og det er ikke fordi vi kan nok at slæbe på. Han har en helt fantastisk kraftig pels. På indgangssiden der kunne vi slet ikke se kuglen, hvor den var gået ind. De var sgu ved at tro, at det der var død af chok. Næste dag inden afgang lavede vi en lille parade af de to ibex. Vi havde fået vores billetter booket om, så jeg kunne flyve hjem den følgende dag om eftermiddagen, og jeg tilbage til Sydafrika ved midnatstid. Det havde været et lynvisit til Tyrkiet, hvor Diana havde tilsmilet os.